efterhånden fylder så meget, at man ikke længere har plads i økonomien til en tur i byen med drengene en gang imellem. Man samler alle de penge, man overhovedet kan komme i nærheden af, og indgår i et pokerspil, hvor chancen for at vinde mange penge ikke er helt uopnåelig. Det var i hvert fald det, jeg gjorde. Men når denne plan går helvede til, tænker man kun på at redde sin egen røv. Skal du ham her? Ham? Ja, det er mine venner. Hvad er der med dem? De skylder mig nogle penge. Men hvad vil du med dem? Bare lige snak med dem. Lad os lave en aftale. Du får de her penge, men kun hvis du sætter dine venner op i morgen kl. 2 i din lejlighed. Har vi en aftale? Jeg vil have min chitonger i stedet for. Så jeg spiller for dem. Det skal du få. Men lad os nu bare spille videre. Jeg går lidt. Jeg indgik i aftalen, men efterhånden blev jeg i tvivl om, om det jeg gjorde, var det rigtige. Okay, drenge, prøv at høre her. Hvis I bliver her, så kommer I alvorlige problemer. Jeg er ikke til at forklare nu, men I er nødt til at følge med mig. Hvad er det? Er det farligt, eller hvad? Det er sagt, at det er farligt. Farligt. Skynd jer, skynd jer! Hvad er de? Hæfter, jeg tager den anden vej. Og du troede, du kunne snyde os? Tre konger.